Jeg har taget kontakt til en tidligere indsat, der har indvilliget i at fortælle mig, hvordan det kan lade sig gøre at svindle fra et fængsel. Min kilde har siddet i forskellige danske fængsler i næsten 20 år. Hej. Tak fordi du vil mødes. Kan du ikke hjælpe mig med at forstå, altså, hvordan det kan lade sig gøre at begå ny kriminalitet, når man nu sidder i et fængsel? Det er faktisk meget nemt, jo. Altså, du skal bare have en mobiltelefon med internetforbindelse. Du kan snyde ved at sælge ting på en blå avis og gul og gratis, og hvad de ellers havde, de der sider der. Og så ryger pengene simpelthen bare ind på kontoen. Folk er så dumme, at de sender bare penge uden ligesom at have tjekket tingene. Men hvordan får man overhovedet fat på en mobiltelefon, når man sidder? Den smuler man ind. Eller også køber man den derinde. Og hvordan kan det ske? Det er da meget nemt. Altså, det er da bare i åben fængsel, for eksempel, der kaster du den bare over hegnet, eller så tager du den bare når du kommer fra udgang, eller de besøgende har den med. Og hvis vi snakker om, at der i åben fængsel, for eksempel, er 75-80%, der har en mobiltelefon med internet ad gang, så laver de jo kriminalitet via deres telefon. Men det er jo sådan, at når man sidder inde, jamen, så er man jo sådan rimelig kreativ, og man har 24 timer i døgnet til at tænke på, hvis man har en kriminel tankegang, hvordan man kan lave penge, og hvordan man kan gøre det. Og så sidder man og kigger alle rutiner igennem. Det gør man jo, hvis man skal sidde der i flere måneder eller flere år. Så til sidst så har man alle rutinerne på ryggen, og så ved man lige præcis, hvordan man kan gøre hvad. Og så kan man finde hullerne? Så finder du hullerne, for der er altid huller. Men altså, hvad gør man så egentlig rent praktisk, når man så har fået telefonen ind? Fordi jeg går ud fra, at der er vel kontrol af cellen jævnligt? Ja. Og hvis der... Ja, det er der. Altså, der går de rundt med sådan en håndholdt metaldetektor, og ligesom tager på alle ting, du ved, fordi hvis man har lavet hulrum eller noget. Men der var sådan et skab, der ligesom var indbygget, kan man sige, og på siden af den, der var en knagerække, og her, der var en radiator. Så hang jeg en hel masse jakker og noget på der, og så havde jeg syet ærme sammen i min ene jakke, hvor så jakkeærmet gik ned bag radiatoren, hvor jeg havde mobiltelefonen liggende ned i. Fordi så når det gik hen med den der metaldetektor, så er det klart, at det giver udslag på radiatoren. Ja. Jeg havde en station derinde. Shit, det fandt mig aldrig. Tidligere købte jeg en mobiltelefon af Thomas Jacobsen. Vi blev lovet, at mobilen ville blive leveret 2 dage senere. Men her, 2 uger efter indbetalingen, er postkassen stadig tom. Min muldvarp Mikkel har givet mig et af de mobilnumre, som Thomas Jacobsen benytter sig af i Horserød fængsel. Jeg prøver at ringe op på nummeret. Ja, goddag. Mit navn er Sverre Kvist. Jeg ringer fra programmet Svindlerjagt på Kanal 5. Ja. Thomas, jeg ringer til dig, fordi du jo har svindlet for millioner af kroner og har snydt rigtig mange mennesker gennem årene. Hvordan kan det være? Ja. Jeg nåede jo altså lige at præsentere, hvem jeg er, og så havde han ikke lyst til at tale med os længere.